Detroit kan eksekere. Det mener du alligevel. Ja. Så. Start Monte Carlo. Du skal nok lade være med at lægge hånden på papiret. Jeg rykker ikke papiret. Altså, den kører pisse skævt. Den kører helt vildt skævt. Det gjorde den ikke. Men det sjove er, når den så har drejet, så kører den helt lige. Og så drejer den anden, så den kører helt lige igen. Så svinger jeg korrekt. Det der hjul bag til. Vi skal ikke til at ændre på det nu.